Monsun præsenteres i samarbejde med Gøglerproduktionsskolen Aarhus. God aften og velkommen til Monsun. God aften og velkommen til Monsun TV. I aften har vi 7 indslag klar til jer. Og det første, vi starter med, det er tuning med Kåre. Det glæder jeg mig sgu egentlig meget til at se, hvordan Kåre han kan få tunet et par sager. Hej, velkommen til Tuning med Kåre. I dag, der skal vi tune alle mulige syge ting. De to eneste ting, du skal bruge, hvis du vil være en ordentlig syg tuner, ligesom mig, det er kreativitet og gaffetape. Det du gør først, det er, at du tager den her af. Så se den her. Den tager du bare helt op, piller den lidt op, bum, sådan der. Så sætter du den her på igen. Og så se sådan her. Sådan tunet. For mit andet trick, der har jeg brug for et skateboard. Og et bordhorn. Det første du gør, det er at du tager din gaffetape. Nummer 2, det er at du tager dit bordhorn. Nummer 3, det er at du tager dit skateboard. Nummer 4, det er at du taper gaffetapen fast til bordhornet på skateboardet. Tredje ting, jeg skal tune, der har jeg brug for et rullebræt og en computerskærm. Og prøv at se her, det du gør, det er, at du gør sådan her. Du ser den her, sådan der, tager den gaffetape. Så er den klar. Det du kan bruge den her ting til, ikke? Det er, hvis du lige er på the go, du ved, lige skal se noget fjernsyn eller alt andet, så kan du bare rulle den her sted. Det første du gør, det er, at du sætter gunnen på. Det er det vigtigste. Gaffetape er det vigtigste. Saltbøssen, det er lige godt, hvis du ved, du lige skal mangle salt, så kan du lige sætte saltbøssen på. Det skal være i toppen, det er vigtigt. Så er vi klar. Det har været hyggeligt at tune sammen med jer i dag. Vi ses en anden gang. Ja, det var tuning med Kåre. Det var godt at se, hvordan man kunne bruge gaffetape til alt. Hvad synes du om det? Jamen, Det var pisse fedt. Yes. Det næste, vi skal se, det er has. Ja. Det her er en hash. En flot, velbelyst hash. Du dør af en hash. Hash er godt. Hash er farligt. Det her er en halv hash. En halv hash giver dig psykose. Det er en psykose hash, der er kvart.
En kvart hash er ikke farligt. Det her er en kop kaffe. Kaffen er sort. Hash. Det er en sort kaffe. Sort er ikke godt. Kaffe er hash. Hash er ikke godt. Din mor er ikke hash. Dette er en handske. Den er til brug af arbejde i haven. Hash er ikke havearbejde. Hash. Du dør. Hash 1. Kop kaffe. Hash sort. Haveredskabshandske. Hash. Vi har set hash. Ja. Skørt var det. Så ved du lidt mere om hash og hvad det gør ved dig. Og det er... Ja, så vil du lære noget af det. Du skal ikke gøre det. Lad være med hash. Lad være med hash. Hvad synes du om det? Jamen, jeg synes, det var pissefedt. Pissefedt. Godt. Igen. Det næste, vi skal se, det er Shark Blocker 5000. En reklame om en Shark Blocker paraply. Ja. Har du problemer med hajer? Får du ondt i hovedet der for alle de hajer i ansigtet? Ja. Au. Så prøv Shark Blocker 5000. Det eneste paraply, der blokker mod hajer. Wow, det virkede. Tak, Sharkblocker 5000. Ring til 555-888 Sharkblocker 5000 i dag og få din Sharkblocker forsikret gratis. Beskytter ikke mod vejlejre. Har ikke klistermærker, sælges separat. Resultater kan variere. Vi har set Sharkblocker 5000. Du spillede en meget fin rolle. Ja, det ved jeg godt. Jeg var den meget... ham, der havde problemer med hajer jo. Ja. Så fik jeg den her dejlige paraply. Og så havde jeg ikke problemer med hajer mere. Hvordan, hvordan har du haft det, siden du fik Sharkblocker 5000 paraplyen? Jamen, er det godt? Det er godt. Det virker. 100%. Er det fedt? Det er fedt. Det er pissefedt. Det er pissefedt. Men vi skal videre. Vi skal videre til skrevkassen. Skrevkassen? Ja. Ja. Og det er jo hvor... Hvor? To piger. Ja, godt. Hvor de får nogle beskeder fra anonyme mennesker. Anonyme mennesker. Jeg ved det ikke, om det er anonyme. Jeg ved heller ikke, om de er anonyme. Nå. Velkommen til skrivkassen. All the horny girls in the house, say hey. All the horny boys in the house, say ho. I dag har jeg besluttet for at få AIDS. Hej, hej. Kofi. Der er en pige, der har skrevet ind. På 12 år. Som skriver, at hun har fået sin menstruation, og hun har hørt folk sige, at man kan blive gravid i en svømmehal. Og efter hun har hørt det, så tør hun simpelthen ikke tage det hen. Hendes spørgsmål til os er, kan man blive gravid i svømmehal? Ja. Ja. Det kan man godt. Det kan man godt. Hvorfor tror du, det lugter sunderligt? Det er ikke klor. Nej. Jeg tænker... Du kunne købe sådan en fissefiltreringsfilter, som lige kan filtrere alt det vand, der ryger op, sæd, der filtrerer væk, ja. Eller også bare stikke en ordentlig prop i. Det var en god idé. Så bliver du heller ikke. Ja, ja. Aldrig gå ud og bade med din far. Okay, næste er en på 12, snart 13 år, som gerne vil vide, hvornår man er gammel nok til at se porno. Spørg din mor. Når du er gammel nok til at lave porno, er du gammel nok til at se porno? Er det ikke den nye sådan motto? Who has been spoken? Det var fandme nice, det der. Det kan jeg godt lide. Det kan jeg godt lide, ja. Det er det nye motto. Bum. Og før det, så... Du skal være 18. Nemlig. Nej, men der er også noget, der er børneporno. Gå i gang for satan. Hallo. Børneporno exist, so therefore you can watch the porn, yes. Det næste. Der står, vil lære det. Jeg er en pige på 13 år, der er muslim. Jeg hører, at mange piger onanerer ved at stikke to fingre op i sig selv. Og det lyder helt vildt dejligt. Men en pige har også sådan en lille bitte ballonagtig ting. Med blodet dernede. Og den må ikke springes, når man er en muslimsk pige. Den eneste måde, den kan springes på, er hvis man har sex eller onanerer. Men hun vil bare så gerne have sex. Hun vil også gerne bare prøve at onanere. Men hun vil bare spørge, om der er en anden måde at onanere på.
uden at stikke sin finger op, så den lille ballon springer. Nej, men det er heller ikke, fordi man har noget, der hedder en klit. Nej. Det er en myte. Altså, jeg mener, min eks ledte efter den, men han faldt den aldrig. Du kan da bare købe en dildo og stikke den op i røven. Ja, gud, du kan jo have sex i røven. Vi skulle da have sex i røven. Der er ikke mere kaffe. Nej. Vil du have noget uden sukker? Nej. Den sidste, det er en pige, der har et problem. I forgårs var hendes storebror lige i bad, og så skulle hun i bad bagefter. Jo, 20 minutter efter kom hun ud af badet, og så skulle hun tørre sig med et håndklæde, og så tog hun bare et, og så var hun bange for, at hun havde taget hendes storebrors håndklæde. Hun har tørret sig dernede med det, og hun er bange for, at der er nogle sædceller på fra ham, og det er jo meget, hvad hedder det, fugtigt og varmt ude i badeværelset. Så det kan jo være, at hun bliver ved med at leve, og hun så er blevet gravid med sin storebror. Der kommer en incestbaby ud af det der. Ja. Jeg synes, at du skal gå ind til din storebror og spørge, ja, hvad han har af navn til babyser, fordi you pregnant. Ja, yeah. Det bliver ikke et kønt barn. Ja, det gør det ikke. Jesus fuck. Puh. Du skal lige vide, at hvis det er, som du også kommer til at tørre dig op i nummi med det håndklæde, så er du nok både blevet gravid gennem fissen og gennem din børn, og så får du tvillinger. Udover at den ene bliver en brun baby, og den anden bliver en hvid baby. Så man kan sige, det positive ved, hvis du har det begge steder, det er, at i det mindste er du ret multikulturel. Ja, nemlig. Ja. Så der er ingen, der siger, du er racistisk. Nej. Der er ikke nogen, der kan høre dig der. Hvad er du vil tilføje, Erika? Pik. Tak for denne gang. Følg med. Hvad synes du om skavkassen? Jamen, ved du hvad, Emil? Jeg synes, det var pissefedt. Det var pissefedt. Det er jeg glad for at høre. Det er jeg også glad for at høre. Men vi skal videre til Folkekirkens Nødhjælp. Det skal vi. Og det er et portræt af, hvad fanden det nu er. Så, det er, ja. Det er lige lidt langt. Ja, men man får lidt at vide om genbrugsbutikkernes historie, og hvordan de har hjulpet Folkekirkens Nødhjælp meget. Og hvordan den gamle kvindens mand er præst, som de alle sammen er. Ja. Okay, ikke alle. Men du kan se det her. Du kan lære noget af det, så det er fedt. Kom så, Malle. Hvad var din inspiration til at starte det her? Ja, det var jo i virkeligheden ikke min inspiration. Det var min mands inspiration. Jeg kan godt fortælle en lang historie om genbrugsbutikkernes fortid, hvordan det er gået til. I 1900 og ja, vi skal helt tilbage til 1970, da vi startede den første genbrugsbutik i Danmark overhovedet, i Aarhus overhovedet. Og dengang, der var der ufred i verden, ligesom der i dag mange steder, at der var krig, og der var ulykker og borgerkrig, og jeg ved ikke hvad. Og der havde min mand, som var præst ude ved Christianskirken her i Aarhus, han havde jo ligesom så mange af os andre hørt om de her ting, set det fjernsynet, forfærdelige ting, der skete nede i Afrika for eksempel, hvor der var borgerkrig i gang, hvor man prøvede at lukke en hel landsdel udefra og få madvarer og hjælp på nogen som helst måde. Og den daværende formand for, eller generalsekretær for Folkekirkens Nødhjælp, han hed Viggo Mollerup, og han satte en luftbro i gang til den del af landet dernede, der hed Biafra, og sendte forsyninger, madvarer og medicinhjælp og alt sådan noget ind til det her land, der var lukket ude fra almindelig omgængelighed. Og det var meget inspirerende og meget spændende at følge med i. Og på det tidspunkt,
samtidig med de ting skete ude i verden, og vi havde hørt om det og læst om det og set om det i fjernsynet. Det var også noget ret nyt dengang, at man i fjernsynet kunne se alle de her forfærdelige ting ske sådan lige ind i ens egne stue kom. Det var meget fascinerende og oprivende, oprørende at se det der. Samtidig med det, der arbejdede min mand med at forny gudstjenesterne ude i Christianskirken. Vi ville gerne lave ungdomsgudstjenester. Noget, som er almindeligt i dag. Dengang var der overhovedet ikke noget, man brugte. Og så tog vi blandt andet til England for at finde nogle salmer, der kunne bruges, som kunne oversættes og bruges til de her gudstjenester. Og da vi så var i England, der kom vi forbi en butik et sted, som handlede med varer fra ulandene, men også med genbrug. Og vi gik ind og kiggede på den her butik, og det var meget spændende. Det var en hjælpeorganisation, der hed Oxfam, der betyder Oxfords hjælp imod sult. Og derover der havde de lavet butikker med genbrug med tøj. Det oplevede min mand og jeg, da vi kom derover i 1970 eller deromkring. Og så sagde min mand, når de kan gøre det, så må vi også kunne gøre det hjemme i Danmark. Fordi hjælpen, som Oxfam så sendte til først til tyskerne, og siden udviklede det sig til at blive ulands hjælp. Den hjælp, den kunne også bringes videre her fra Danmark. Og her i Danmark, der havde man allerede dengang en nødhjælpsorganisation, der svarede til Oxfam i England. Folkekirkens nødhjælp blev startet lige efter den første verdenskrig. Den er endnu ældre end den engelske nødhjælpsorganisation. Så der var et grundlag for at lave en butik, der kunne sælge. Vi ville også gerne sælge ulandsvarer og så genbrug tøj og den slags. Og så tog vi hjem fra England, og så gik vi i gang. Så lejede vi en butik nede i Grønnegade, blev den første butik lejet. Og det var så i samarbejde med Abbe Piers Klunsøer. Og Abbe Piers Klunsøer, de var inspireret af en katolsk præst i Frankrig. En katolsk præst, der hjalp hjemløse og dårligt stillede mennesker, det er alkoholikere og hvad for noget, hjalp han ved at sætte dem i arbejde med at hjælpe andre. Og det var så også en inspiration for klunserne her i Danmark, at de kunne gøre noget tilsvarende. Og de havde nogle loppemarkeder dengang. Sådan punktloppemarkeder. Men de havde aldrig tænkt på at lave en butik. Så det med butikken, det var den helt nye idé, som min mand kom med der over fra England. Og det fik vi så etableret først i samarbejde med Abbe Piers Klunsøer, og efter hvor vi lånte en butik af Aarhus Kommune, derhen hvor plejehjemmet nu ligger, Møllestenen. Men det skulle kommunen så bruge det område der til at bygge plejehjem. Og så blev vi sagt op, og så blev den butik her ledet, og så lejede vi den i september 1972. Og det er en gammel sag, og det kan I godt se, hvis I kigger rundt. Der er gamle lokaler, og ja, det, vi indrettede den alt, hvad vi kunne. Så ville klunserne ikke være med mere. De ville have det hele gratis. Men her var man jo nødt til at have nogle omkostninger og betale husleje og lys og varme og sådan noget. Så det har vi så gjort siden. Og da der var gået 2 år, så sagde min mand, det går væk, det er godt. Skal vi ikke lave en butik mere? Og det gjorde vi så i Randers. Det var så den næste butik. Og så blev der lavet en butik mere ude på Pauls Plads. Og så var der en veninde, der boede i Aalborg, og hun lavede en butik mere. Og så lavede vi en hel masse flere butikker. Og det startede på den måde der. Hvad synes du om indslaget, Kasper? Hvad jeg synes om det? Ja. Vil du være? Jeg synes, det var pissefedt. Nå, det er jeg glad for at høre.
Det næste, ja. Vi fik lært meget ja. Om det. Ja, mm-hmm. Men vi skal videre til det glade hjørne, hvor det vi får hvor verden får besøg af en naturekspert, og ja. Så skal vi lære noget om, hvordan vi overlever i naturen. Hvis der nu lige hopper sådan en lille kameleontiger på en og vil smadre. Se, det gider vi ikke. Nej. Og det får René Kimsen hørt en hel masse om. Så nu skal vi se René Kimsen i det glade hjørne. Yes. Han er Kimsen. Han er her, han er der, han er her. Han er Kimsen. Han er Kimsen i det glade hjørne. Kimsen i det glade hjørne. Bitches. Vi har set det glade hjørne. Hvad synes du? Jeg synes, det var pissefedt. Det var pissefedt. Pissefedt. On that note, nu skal vi videre til Animal I Have Become. Det er en musikvideo. En spændende musikvideo. En godt lavet musikvideo.
Hvad synes du om det? Ved du hvad jeg mener? Det stod pissefedt. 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 Men det var alt for i dag. Det var alt for i aften. Jeg håber I nød det. Og selvfølgelig. Vi ses næste gang. Alle sømmen er glade for monsun. Ja. Men min skat, du kan regne med mig. Det er fuldstændig sandt, når jeg siger, at min monsun kun cool. banker for dig og lidt for monsun. Monsun og monsun. Og lidt for monsun. Monsun og monsun.